arbejde, familie, Marie, kæmpe mig. I dog kan du bare til mere med din medicin. Jeg kunne fornægte omslutte af din tjernvej. I tror på dig. Vi hjælper på at være til hjælp for andre. Amen. Herre Gud, vi takker dig for Johanne Bjørgen. Tak for at du har gjort Johanne et levende håp i dag. Styrk god forvaltning av hjernen din. La oss smake kraften for dine gåver i både nedgang og nedgang.